Jeg ved ikke, jeg gik ned for at sige hej til den her trike her, og så gik den fuldstændig amok, og så kan vi se, så har jeg altså tæmmet lidt dyr, så vi har lidt, der kan hjælpe os. Okay. Det kan være, jeg bare lader mine dyr klare dem, måske. Hej dudes, det er Komkina, og velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit af Ark Survival Evolved inden for modded Ark-serveren, hvor jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min er. For min, den er rigtig god, rigtig god. Hvor skal du være det? Vi skal til at spille endnu mere Ark Survival Evolved modded Extinction Gourmands. Jeg har rigtig gerne ville have fået det her afsnit ud langt før. Det var ikke meningen, der skulle gå så lang tid mellem afsnittene. Altså, vi lavede første afsnit i, var det i søndags, det kom ud, og det her afsnit kommer ud, jeg tror, lørdag. Og det er alt for lang tid. Det er så lang tid, skal der ikke gå mellem afsnittet. Så jeg vil gerne starte med at sige, det er ikke meningen. Og så vil jeg gerne lige starte med at gøre sådan den her. Okay, så er vi gjort igen. Ikke meningen. Jeg vil rigtig gerne have flere afsnit ud. Gerne sådan 2, 3, 4 måske stykker om ugen af Ark Survival Evolved inden for modded Earth serveren. For jeg vil rigtig gerne i gang med det her mod. Det er mega fedt. Jeg har udforsket det en lille smule. Jeg ved ikke, jeg skal måske lige starte med at sige, at det, vi har reset serveren for sidste afsnit. Så serveren er blevet reset, det vil sige, jeg også mistet alle mine ting og mine levels og sådan noget. Min mega side Tyranidon, level 120 Tyranidon, som er bare ingenting. Ja, men vi skal have en ny. Vi skal have så mange ting. Men altså, lige nu er vi level 10. Vi er level 10. Vi har en masse Ingram Points, vi kan lære. Og jeg tror, ved du hvad, lad os tjekke, om det virker nu. Tranquilizer Spear. Yes, sirs. Det virker nu. Nu kan vi lære Tranquilizer Spears. Og skal vi se, hvad kræver det for... Okay, det kræver bare Narco Berries. Lad os starte med at lave snit. Og så se, hvad det kan til at starte med. Men det er nok snit, der går i stykker, så lad os lave to. Sådan der. Men tanken er, at vi skal så småt i gang på serverne. Vi skal etablere os et eller andet form for fodfæste. Sådan så at... Hvad? Øjeblik, der sker et eller andet med min stemme nu. Øjeblik. Og vi er tilbage igen. Jeg har hentet mig et glas cola, fordi så kan jeg drikke det, hvis der er... Der er et eller andet med min stemme i dag. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Jeg tror måske også, det bunder i, at jeg er en lille smule mere forsigtig med min nye mikrofon her. Jeg taler en lille smule lavere, end jeg plejer at gøre. Det er kun lige midlertidigt, indtil jeg skal købe noget i sådan en dims, der gør, at det hele bliver højere. Men lige nu, hvis jeg taler for højt, så går mikrofonen fuldstændig mok. Det kan jeg slet ikke lide. Men jeg er super glad for min nye mikrofon. Det er slet ikke det. Jeg skal bare lige vende mig til den. Jeg skal lige have indstillet det helt præcist og have det helt rigtige udstyr, inden det bliver helt awesome. Hvad leveler du, homeboy? Feed Tintoberry to tame. Level 180. What? Kan vi bare få den... Kan vi passe til du? Der er så mange ting i de her mods. Jeg har overhovedet ikke styr på, hvad den her modpack, som cirka skruet sammen til os. Men der er så mange... Der er så mange nye ting. Vi må også blive level 25. Okay, level 25 kan vi faktisk passive tame en sådan en her. En køleskab. Der er så mange ting her. Der er så mange ting. Okay, vi fik lavet vores... Dem her. Dem her. Og se, vi har også en stack mod på, der gør, at vi for eksempel kan stack prime meat, hvilket er super awesome. Der er super mange ting i det her mod, eller i den her modpack, som cirka skruet sammen til, som er super awesome. Jeg glæder mig til at undersøge dem og finde ud af, hvad det hele kan. Men lige nu tror jeg, det handler om lige at få lavet en lille base, vi kan være i. Og jeg har bevæget mig hen til det her sted her. Der er både sne, og der er jungle, og der er ørken på det her map her. Og jeg glæder mig super meget til at udforske det hele. Og det skal vi som noget af det første, tænker jeg. Men lige nu... Hvad sker der? Lige nu handler det altså om, at vi skal have en eller anden form for fodfæste. Så jeg tror, vi lærer de engrams, vi lige skal bruge for det. Vi lærer den der. Vi lærer den der. Vi lærer den der. Den der. Den der. Den der. Den der. Den der. Jeg ved ikke, om vi har brug for at lære slingshotten, eller om det bare overhovedet giver mening nu. Men lad os lære sengen også her. Vi har 5 points tilbage. Så det er lige præcis nok til ingenting. Så synligt. Har vi lært døren? Vi har lært døren. Alright. Jeg har allerede nogle ressourcer, men ikke super meget. Men okay, vi har 4 brud. Vi har ikke rigtig noget. Lad os starte med at få lidt ressourcer her. Tanken er at lave en base her, fordi håbet er, at de her sten, som er omkring her, vil sådan skjule mig en lille smule måske. Og så kan vi måske også bruge dem til at tæmme nogle dyr fra dem. Det kunne jeg godt tænke mig. Og så går vi hoppe op på dem, og så kan vi tæmme nogle dyr fra dem. Det er i hvert fald tanken. Men lad os starte med at skaffe en lille smule ressourcer her. Og så har vi det her. Vi skal også have noget fibre. Der er masser af fiber her. Jeg ved ikke helt, hvad der er dyr sådan i nærheden. Jeg har i hvert fald set nogle kødædere, men det er, altså, alt er jo farligt. Jeg kan komme level 600 dilo og bare flække mig fuldstændig. De kan blive level 600 dyr, dudes. Det er altså rigtig, rigtig spændt på, om jeg kan overleve. Så tanken lige nu er, at vi skal prøve at få et eller andet sted, hvor vi lige kan være. Og jeg skal også ned og have noget vand. Skal vi se. Jeg har nogle bær, har vi? Sådan der. Jeg har nogle bær. Lad os lave nogle foundations her. Lad os starte med at lave... Okay, vi skal have en lidt større starterbase den her gang, end det jeg plejer. Jeg plejer at bygge sådan en lille...
hvad plejer det at være, 2x2 eller 3x3 eller sådan noget. Jeg kunne godt tænke mig, at vi bygger vores starterbase en lille smule større den her gang, og gør lidt mere ud af den, fordi tanken er, at vi kommer til at skulle være her i hvert fald lidt tid. Ikke meget, bare indtil vi finder et bedre sted at bygge en base, men vi skal have et eller andet sted, vi kan være de næste 5-10 afsnit i hvert fald, tænker jeg. Fordi, jeg ved ikke, der er mange ting, vi skal have undersøgt og udforsket med app, inden vi slår os ned, vi lægger os fast på, hvor vi skal bo hen. Jeg ved ikke, hvor vi skal bo hen endnu. Jeg ved ikke, det her map er mega awesome formentlig, men jeg ved det ikke endnu. Jeg har ikke undersøgt det, men jeg har ikke noget vægt. Lad os starte med, hvor meget vægt får vi? Ikke særlig meget. Vi skal nok op og have 400 vægt i hvert fald, men det er meningen, at vi skal få super mange levels for det her. Det er meningen, at vi skal blive mega high level alle sammen, fordi dyrene er high level. Så jeg tror, vi kan få alt det, vi skal bruge her. Lad os starte med at sige, har vi 7 af dem her. Okay, vi skider os lige. Det er super, det kan jeg rigtig godt lide. Det er dejligt fladt her. Så lad os se en gang her, hvis nu. Vi kommer nok til at fjerne lige de her sten her. Okay. Og i hvert fald fjerner vi den her. Sådan her. Gør plads. Her skal komme din bygge. Her skal komme din pol på strandvejen. Nummer. Okay, det ved jeg godt. Det siger jeg hver gang jeg bygger et eller andet nu. Og det giver ikke nogen mening. Og vi er tilbage igen. Vi nyder lige nu en solnedgang, og jeg har så smukt fået lagt fundamentet til det, der skal være vores første starterbase. Så som I kan se, så er den faktisk rimelig stor, og det bliver, jeg tror, det bliver rigtig, rigtig godt. Jeg er lidt i tvivl om, vi skal gå direkte i gang med at bygge den wood med det samme. Det tror jeg måske, vi skal, selvom det vil kræve en del ressourcer til at starte med her. Men der er ikke så mange grund til at bygge en thatch til at starte med. Det er altid en god idé at bygge fundamentet sådan i thatch, fordi så kan du ligesom få en idé af, hvordan det kommer til at se ud. Men tanken er, at huset kommer til at gå her, brrrt, og så en firkant rundt her, og igen her, og det kommer også til at gå ud her, og det samme på den anden side, og så til de her tre her kommer til at være frie, og så kommer der til at være ramps op her, så det bliver sådan en eller anden form for entré, og så skal vi have to etager. Tanken er, at vi skal have to etager, og som I kan se, så kommer der til at være rimelig meget plads herinde. Og jeg tror, det bliver godt. Jeg tror, det kan blive rigtig, rigtig godt. Jeg vil gerne gøre en lille smule mere ud af det, den her gang, end vi normalt har gjort med vores starterhus. Jeg tænker, at vi finder ud af det sådan lidt i fællesskab. Nu, der er lidt problemer med stacking. Med stacking måde, kan vi se. Hvad kan vi se nu? For eksempel thatch. Af en eller anden grund, så stackede den her stackede fint. Men de næste stacker i 10 gange. Er det samme gælder, som vi kan se. Eller det her. Jeg ved ikke, om der er en eller anden speed stack knap. Eller et eller andet. Ja, der er noget. Det tror jeg ikke. Der er sygt, om der er lidt problem med det her. Men det går nok. Det finder vi nok ud af hen ad vejen. Men natten er som sagt over os. Jeg tror, jeg vil bruge natten på lige at få bygget, så jeg kan spawne her. Vi skal bygge, kan jeg bygge det allerede nu måske? Det kan jeg nok ikke. Så bruge mere height. Så jeg skal ud og skaffe mig noget height. Så vi bygger en sovepose, så jeg kan sove her. Og så tror jeg, vi bruger natten på at farme de ressourcer, vi kan. Og så bygger vi videre på huset i morgen tidlig. Og vi er tilbage igen, dudes. Og solen er så småt ved at stoppe. Jeg synes, det her ser rigtig, rigtig godt ud. Jeg synes faktisk, vores lille base ned, eller hvad, vores lille baselokation ser rigtig, rigtig godt ud. Jeg glæder mig til at få bygget bare en lille smule videre på den, så vi begynder at få en idé om, hvordan den kommer til at tage sig ud. Det, jeg har arbejdet med her i løbet af natten, er, jeg har lavet mig en seng og et par kasser over, så har lidt at smide stof i. Som I ser, det stakker stadigvæk en lille smule mærkeligt der. Jeg ved ikke, om jeg kan gøre noget ved det. Det tror jeg ikke. Men tanken er, at nu kan vi opgradere alt det her i hvert fald. Så hele vores foundation er wood, og det betyder, at der er en stor mængde dinoer, som ikke kan skade det. Jeg kan ikke huske hvad, men jeg mener sådan noget som raptor, for eksempel karnoer, ikke kan skade wood. Og det vil altså være en stor fordel, at vi kunne være i sikkerhed for i hvert fald nogle dyr. Ja, vi mangler to mere. Alright. Hvis vi kunne være i sikkerhed for bare nogle af dyrene, kunne være super fedt. Fordi jeg har på fornemmelsen, at lige så snart vi kommer sådan rigtig i gang med Extinction Go her, så kommer vi til at være så meget på spanden meget tiden. Okay, jeg har farmet en del wood, så vi kan bygge en lille smule videre. Så det vi skal have nu er doorways. To af dem. Så skal vi have, okay, hvad med window? Vi er allerede level 36 eller sådan noget. Det er super godt. Så skal vi lave window. Der. Vi kan ikke lave selve vinduet nu. Okay, eller hvad? Jeg ved ikke, hvad de her S-wood, S-plus wood window, må det ikke det et eller andet, som, jeg ved det ikke. Noget, som ikke klipper på samme måde? I don't even know. Lad os lave nogle, hvor mange kan vi lave? 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, og så skal vi bare have almindelig wall, så der kan vi så nok kun bygge en. Super. Okay, så er vi ligesom i gang. Vi er så smart i gang i hvert fald. Lad os se, god, det fylder helvedes det der. Giv mig dem der. Kan vi få dem til at vende rigtigt, kunne det også være super fedt. Det den vender rigtigt, men hvorfor er det? No spil. That's door demolish. Og demolish. Okay, sådan, så er den fri igen. Det er en lille smule mærkeligt.
Det er en lille smule mærkeligt, men sådan er det lidt, når vi bygger inde på foundations. Hvis vi byggede på ydersiden her, havde det ikke været noget problem. Men når vi bygger inde, sådan midt i det hele, så er det en lille smule problem. Det kan være, at vi skal arbejde en lille smule med at få det til at se ordentligt ud. I hvert fald, når vi begynder at bygge walls i den her. Nej, det var overhovedet ikke det, jeg ville. Kom tilbage. Oh god, kan vi så ikke bygge noget? Øjeblik. Ja. Det er ja. Okay. Vi kan godt bygge den. Super, der var vi en lille smule. Okay, jeg kunne bare trykke 5. Der var vi en lille smule af det. Okay, hvor er det? Jeg ved ikke, om den skal være her. Det er bare for at have to døre, så vi kan komme ud. Hvis nu der står en rapser foran den ene dør, og rigtig gerne vil lege og sådan noget, jeg ikke har lyst til at lege lige nu, så kan vi komme ud her. Tænker jeg, måske. Hvis vi skal ud, det er ikke sikkert. Så den her. Så skal vi finde ud af, hvor vi gerne vil have vinduerne. Vi tænker, vi skal have en vindue, der vender den her vej, ikke? Det er. Bygger vi nogenlunde symmetrisk her? Det er. Så har vi 4 tilbage. Så skal vi have 2 hernede. Hvis vi bygger det her. Og det her. Det ser måske ikke så dumt ud. Vi kan altid sætte flere vinduer i senere, ikke også? Nu sætter vi den her der, og sætter den her der. Så er vi ligesom i gang. Målet lige nu er at få bygget underetagen her, så vi er i nogenlunde sikkerhed. Jeg har ryddet det meste af det skov, der var den vej, så vi skal rimelig langt væk nu for at finde træer. Bortset fra de 2 birketræer. What? Magisk træ. Åh, det er fantastisk. Magisk træ. Ingen må fælde det her træ. Okay, jeg tror, vi fælder det, fordi jeg irriterer mig lidt. Skal jeg gøre sådan der for at fælde det? Jeg klarer det ud. Det er 280 Ceratodon. Det er ikke engang særlig meget, men vi prøver at se, om vi kan tage det alligevel. Nu får vi prøvet det at spyd her. Hvis vi nu... Hold to... Nå, Rubber. Okay, ja. Jeg ved ikke, hvor meget skade eller torper den gør. Men vi prøver lidt at bare slå på den. Se, hvad der sker. Go down. Go down. Vi vil have dig. Vi vil så meget gerne have dig. Nej. Okay. Hvis den er også gået stykket nu, så ved jeg ikke, hvad vi gør. Okay. Okay, vi kan lave flere. Ikke slip fri nu. Ikke slip... Kom nu. Craft, craft, craft. Sådan der. Sådan der. Hvad der? Ej! Åh nej. Okay, det kan være, at den er ved at få torper på, så den falder ned lidt. Goddammit, kom tilbage! Kom tilbage til Renadon! Okay, du behøver ikke gå ned derude, det ville være en lille smule ærgerligt. Jeg ved ikke, hvor meget torper den gør det her, men det gjorde tydeligvis ikke nok til at få vores level 280 vand herned. Og jeg vil have en Renadon, fordi vi er blevet holdt level nok nu til... hvad er det her? Magical Einsessen. Tire 1 Magical Essence. Hvad bruger man den til? Det ved vi ikke. Jeg ved i hvert fald ikke. Hvad bruger man den til? I don't even know. Nå, men jeg er ved at bygge mit hus. Okay. Nej. Det er der ikke nogen grund til. Der er ikke nogen... vi har bær. Vi har bær på os. Så tæmmer vi den der bare. Tyveknægt. Vi har tæmmet vores første tyveknægt. Jeg havde ikke glemt, at vi har bær på os. There we go. Så, okay. Vi har fået vores første tame. Vi fik ikke... se skæg jeg har. Hvor har jeg fået det skæg? Det er en af de nye ting. Et ny opdatering. Der er kommet skæg, dude. Vi har... Okay, kom Kina. Mega meget skæg. Mega awesome. Prøv at se, hvor godt vi ser ud. Da-na-na-na-na. Okay, vi fik ikke tæmmet vores level 280 Strandon. Til gengæld fik vi tæmmet en level 90 Pico Stormax. Ja, okay. Det er fint. Jeg er glad for min nye Pico Stormax. Den er awesome. Jeg vil rigtig gerne have vores Strandon. Okay, den er væk. Ja, men vi har boliger, hvis jeg ser en, måske lidt lavere level, for eksempel den der. Jeg ved ikke, hvor level den er, men vi skal have en, for så kan vi komme lidt nemmere rundt og udforske. Og vi er nødt til at få, vi skal også have vi skal have en high level track. Rimelig, hvad level du, homeboy? Level 80. Det bliver perfekt. Kom her. Go down. Besvim. Bliv søvnig. Sov. Godnat. Godnat. Godnat, passmand. Jeg har på den gør mega meget skade, den her, eller bare mig. Godnat. Hallo. Godnat. Okay, måske skulle jeg slå på den, mens den er nede. Okay, de gør rimelig meget skade. Men vi fik ned. Vi har en Tyrannodon ned. Okay, level 4 Tyrannodon. Det er bare... Det er bare en start. Det er bare en start, til vi ligesom kan få en eller anden form for transportmiddel, så vi kommer bare en lille smule rundt. Det er ikke... Okay, den er faktisk ikke noget særligt. Det bliver mega fedt. Skal nok blive mega, men vi skal have noget kød til den først. Og det får vi fra ham her, basmanden hernede. Se, hvis den er for høj level, så ved jeg ikke. Level 60, det er perfekt. Det er perfekt. Okay. Fordi så meget skade gør jeg altså heller ikke. Sådan der. Det er bare vi skal have det. Jeg er ked af det. Okay. Jeg er ked af det, men vi er nødt til at... Vi skal have det kød. Vi skal have det kød, så vi kan tæmme en level 80 Tyrannodon. Det er vi altså nødt til. Gimme. Tror jeg 14 kød nok? Må ikke? Nej, nu kan jeg sikkert ikke finde den igen.
Åh, vi tæmmer her meget nu. Der. I got it, mate. Sådan der. Alright. Så du bliver min nye bedste ven. Boss. Okay. Vi har rimelig meget stof på os. Okay, hvor er mit kød hen? Hallo. Det er. Sådan der. Du bliver min nye bedste ven. Sammen med vores tyvknægt her. Jeg ved ikke, hvad de skal hedde nu. Det kan være, I skal hjælpe med at finde på nogle navn til dem. Det er jo bare lige nogle dyr til at starte med, så vi lige kan komme en lille smule rundt og gøre en lille smule ting. Vi skal måske holde lidt smule øje med den. Jeg tror, jeg vil gøre det nu. Jeg fortsætter med at craft væg og stof, vi skal bruge til vores base. Og så når vores mega side trenderen her op, så ses vi lige om lidt. Okay, vi er tilbage igen, dudes. Og jeg tror desværre, at trikes er aggressiv. Jeg ved ikke, jeg gik ned for at sige hej til den her trike her. Og så gik den fuldstændig af bokke. Og så kan vi se, så har jeg altså tæmmet lidt dyr. Så vi har lidt, der kan hjælpe os. Okay. Det kan være, at jeg bare lader min dyr klart måske. Jesus Christ, hvad sker der? Hvorfor er den så sur, den der trike? Jeg gik hen til den for at se, hvad man kunne gøre med den. Men jeg tror måske, det er fordi, vi kan passive tame den nu. Okay, nu prøver vi lige at overleve her. Men vi kan passive tame de her trikes her. Og det tror jeg betyder, at de agerer ligesom mange andre dinoer, man kan passive tame. Vi mister så meget med Parasaur der. Okay, Parasaur ses. Ligesom mange andre dinoer, man sådan kan passive tæmme, så kan man jo komme for tæt på dem nogle gange, og så kan de blive sure på en og alt sådan noget. Det er en lille smule ærgerligt, og den flækker bare en base, der er godt, ikke? Kan jeg gøre noget som helst? Kan jeg komme ind? Gud, det har jeg ikke regnet med. Jeg vidste heller ikke, de kunne udlægge træ dem her. Okay. Kan vi... Okay, jeg synes mig om, at min Parasaur... Jeg er også glad for min trike. Den var level her mange. Nå, der får vi ikke noget endnu. Kan vi harveste det mindste? Tame der en strike på. Okay, vi går lige hen til. Hvad skal jeg gøre? Den ødelægger bare det helt. Men okay, min den ser ud til at have det fint. Tyrannodon ser ud til at have det fint. Den gør bare ikke super meget skade på den. Sådan. Lige med halen. Bum. Vi får nok ikke ned på dem. Det er heller ikke meningen. Hvor meget skade? Okay, så meget skade har den ikke gjort. Den har gjort noget skade, hvilket irriterende nok. Come on, Tyrannodon. Do your thing. Hvad skal den så hedde? Skal den hedde Trike-dræberen? Jeg havde også tænkt mig at komme tilbage, og så havde vi tæmmet alle mulige dyr, og det var mega fedt. Men i stedet for, så var der en Trike, der gik amok på mig. Okay. Heldigvis har jeg rimelig meget movement speed, så jeg tror, jeg kan løbe fra sådan de fleste ting. Jeg tror, vi skal op og have endnu mere movement speed, men jeg tror, vi kan løbe fra mange ting. Men jeg havde ikke tænkt mig, at vi skulle have en Trike, så det kunne godt være, at vi skulle arbejde på at passive tæmme sin Trike her. Men nu er vi lige til Tyrannodon her og gør sin ting her. Hvis den lige... Den har ikke en chance, den Trike. Sådan, level 220 Trike ned. Vi får den stof her. Hvor irriterende har man lov at være. Svag trike. Sådan er, okay, vi får masser af stof af det. Og min Tyrannodon, eller min Parasaur her. Skal vi også lige her. Kan vi access to inventory, hello? Okay, giv mig det der. Kan vi høste, eller? Pænt irriterende ting, vi kan høste, og du bare skal ligge her til evig tid. Okay, så du bor der nu. Okay, vi har fået vores første kunstværk i huset. Det er nu den her. Super, det er jeg super glad for. Kan du komme ned også? Ej, det værste er, at jeg havde fået den til at sidde op i det her træ. Den sad op i det her træ. Det så mega sjovt ud. Okay, så du er nede, du hygger dig der. Vi kan nok godt lave en sadel til det allerede nu, kan vi ikke? Tyrannodon. Det er. Lad os se, hvad mangler vi? Chitin keratin, goddammit, det har vi 0 af. Hvordan skal vi få det? Alright. En ting ad gangen, kom Kine. En ting ad gangen. Det jeg var i gang med lige inden det hele gik amok her, det var, at vi skal have bygget os en refining forge. Refining forge. Jeg ved ikke, om vi har nok ressourcer. Vi mangler wood. Okay, så wood kan vi nemt få lige. Der er træ der. Vi tager det her træ her. Jeg ved godt, jeg har det sådan. Jeg kan godt lide, der er træ hernede med basen. Men vi kan få dem igen senere. Nu tager vi den her. Jeg ved ikke, hvor meget metal jeg nåede at få, inden den der track gik fuldstændig bananas på mig. Og vi mangler sten også. Alright, det er ikke noget problem. Får vi her. Men jeg har noget metal, vi skal smelte om. Så vi kan komme i gang med at få en smithy. Og vi kan komme i gang med at få nogle af de andre ting, der kræver mit... den smadrede mit bål. Nej. Det var det værste. Okay, kan vi lave et nyt bål? Tak. Campfire. Yes, sir. Sådan der. Okay, men vi skal prøve. Vi skal have en trike. Den trike vil være godt. Både til køleskab, men også til base defense sådan. Fordi i så selv, hvor sindssygt sådan en track kan være, de kan altså godt være okay. Både fordi de har knockback, men også fordi de kan have meget liv. Hvad er det? Der var et eller andet. Tyrannodon, er dig? Nej, okay. Vi skal hjælpe med at finde på et navn til den. Hvorfor ikke skal få den på et navn til den nu? Skriv lige, hvad den skal hedde, Magnus. Okay, det har jeg måske allerede. Lad os se, vi har den her. Use item. Der. Okay, nu sætter vi den. Ja. Sådan der. Smider vi lidt wood i den. Har vi bare lidt wood? Det er.
Og så, vi skal jo lave, noget af det her. Light, fire, there we go. Sådan der, fordi jeg er ved at være, have en lille smule frøden på, som I nok kan se en gang her. Vi har masser af bær. Vi har så mange bær, jeg har ikke bestilt andet at plukke bær jo. Lad os se, hvis jeg nu smider Magical Essence, jeg ved ikke, hvad det kan bruges til. Vi har 142. Der er sikkert et eller andet, der er en eller anden ting, hvor man bare skal bruge en milliard af dem der. Nu har vi altså noget. Så vi smider der hernede. Så kan vi muligvis prøve at kigge på at tæmme sådan en track på et eller andet tidspunkt. Vi skal prøve snart, men det ser ud som om det er ved at blive nat igen nu, gør det ikke? Det er lidt, det bliver hurtigt nat. Alright. Så tanken er lige nu, vi skal bygge vores refining forge. Vi kommer i gang med at få noget metal. Den eneste måde lige umiddelbart at få metal på lige nu. Jeg ved i hvert fald ikke om der er andet. Jeg har ikke fundet noget i nærheden. Det er ved at slå på de her sten med en pickaxe, og det tager noget tid. Det er ikke super nemt, men nok, så jeg ved ikke, det kommer til at tage lidt tid at få det metal. Jeg tror jeg er oppe på at have 6 eller sådan noget. Vi skal gerne have 20 eller sådan noget, før vi kan bygge sådan de mest basale ting. Der fik vi de 2. 3, nu går det sindssygt. Kan vi få en 4? Nope. Jo, okay, der kommer et der. Så jeg farmer lige videre, så vi har de ting, vi skal bruge til at få basen op sådan i næste level, så vi kan en lille smule mere. Og vi skal nok også opgradere noget til sten nu, hvor jeg ved, at trikes også bare kan flægte det hele. Fordi hvis trikes kan flægte, så kan raptors noget måske også. Jeg ved ikke, om det er måske kun er det her mod, der gør, at trikes kan flægte træ. Men anyways, jeg tænker, jeg hafter lige, så vi har en del ressourcer her. Og så ses vi lige om lidt. Og vi er så småt tilbage igen. Jeg har tæmmet en Pegostomax mere. Ikke helt med vilje, men jeg kom levende ned ad stranden og havde nogle bær på mig, og så sprang den på mig, og nu er vi bare bedste venner. Jeg prøvede faktisk at slå den ihjel, men jeg kunne ikke gøre noget skade på den. Vi kan ikke gøre noget skade på den. What the crap? Den er udød. Vi har fået en udødelig Pegostomax. Jeg er sikker på, at jeg har tæmmet et andet dyr. Eller jeg ved det ikke. Det kan godt være, jeg tænkte, vi godt kunne slå den ihjel. Det kan vi måske ikke. Men vi har nogle ret gule ting, vi skal have smelt op her nu. Hey Wagner. Skal vi skrive hej til Wagner? Wagner. Hey, Wagner. There we go. Kom, Kina og skrevet hej til Wagner. Så vi har sat vores refining forge her. Vi har noget metal. Vi har 2 modern pestles. Men for at få en masse spoiled meat, så skulle jeg normalt spoil en masse meat manuelt. Men jeg kiggede på, om vi havde et mod, der måske gjorde det. Og det har vi, man. Wagner skriver, ja, velkommen igen. Yes, optager. Du. Smil, du er på. Sådan. There we go. Altså, jeg tænkte, der måske var et mod, vi kunne bruge. Og det er der. Hvis man søger på spoilhand, for eksempel. Okay, spoo. Spoil, så kommer der 3 ting op. Den ene er et spoilt meat seed, hvor vi kan gro spoilt meat. Det synes jeg lyder rimelig sjovt, så det skal vi helt sikkert. Men til at starte med har jeg lært, den hedder en spoiling bin. Burns bug powder. Og så kan jeg også senere lære en meat spoiler. Jeg tænker, det er noget i stil med en industrial griddle. Men vi skal lære spark her lige nu. What is this? No, allows cycle the transparency of glass items from distance. What? Okay, det lyder lidt smule mærkeligt. Hvad er det her? Spark powder seed. Blend crop and produce spark powder. Det lyder mega fedt. Den lærer vi også lige. Den skal vi helt sikkert også have. Vi skal ikke til at gro ting og sådan noget nu. Men jeg tænker, at vi sådan rimelig hurtigt skal i gang med noget æggefarm og gro nogle ting og sådan noget. Så det tænker jeg, vi kan rimelig hurtigt. Men vi skal have sat den her. Jeg har allerede bygget en, nemlig. Spoil thingy. Den her. Og jeg ved ikke helt, om den skal være indenfor eller udenfor. Jeg er bange for. Den er væk nu. Endelig er den væk. Den har bare været der i al den tid, jeg har været her. Okay, jeg tænkte, enten skal vi have den udenfor, fordi jeg ved ikke. Det kan også være, at vi bare skal have den herover, hvor vi alligevel har vores motors herover. Eller sæt den herover. Sæt den. Den er rimelig stor. Jeg ved ikke, om det var dumt, vi satte det vindue her. Nu sætter vi den her. Det kan godt være, at vi er nødt til at lave noget andet end det her vindue her, måske. Lad os lige gøre sådan her. Og står nogenlunde lige. Står nogenlunde lige. Og nogenlunde lige er lige præcis det, vi går efter her. Nogenlunde lige. Nogenlunde OK. Det er det, Comkin går efter på, i det her, den her sæson her. Så det kan godt. Det er dumt med det der vindue der. Jeg tror, vi fjerner vinduet. Og jeg tror faktisk, jeg har. Så vi kan fjerne vinduet. Der. Use item. Kan du erstatte der? Yes. Sådan. Ikke noget vindue der. Også fordi, så kan Svig ikke stikke sin lange, beskidte arme ind og tage alt mit spoilt mit her. Ved bare, han kommer til at gøre det. Vi alle kender. Alle ved hvorfor. Vi skal bruge noget spark powder. Det kan vi lave herinde i. Nu tjekker vi ud den. Nu prøver vi den her ting her. Vi skal. Okay, vi har rimelig meget stof her. Lad os få sådan den her. Og så jeg ser på, om vi har en helt milliard million flint. Okay, vi har faktisk en, hel del. Hvor meget kan vi lave? Lad os bare lave 200. Det er en god start. Og så tager vi lige de første 10. Smider herinde i. Se, mit inventory er en lille smule klottert, primært fordi, at tingene ikke rigtig stakker lige nu. Det er en lille smule ærgerligt, det er sådan der. Meat,
Det er godt stadig til mit kapkin. Så den her kan vi smide ind. Okay, jeg tror vi kan se hvor hurtigt det spoiler. Vi har en del meat her på kæren. Sådan der. Thank you. Altså hvis vi kun lægger det ind i en stack, så tror jeg ikke rigtigt det giver mening. Åh, der kan være meget i den her. Der kan være 45 i. Så prøv at se. Meat. Hvis vi bare smider 5. Åh, oh, det insta spoiler. Åh, oh, det spoiler hurtigt. Okay, så smider man bare altid med. Prøv at se hvor hurtigt det går. Eller hvad? Den spoilede det hele. Hvad der slås? Noget slås? Hallo? Er I okay alle sammen? Jeg synes jeg hørte et eller andet. Den spoilede bare det hele. Okay. Så nu har vi rimelig meget spoilt meat. Jesus Christ. Alt for meget spoilt meat. Du spoilede. Okay, så prime meat virker den ikke på. Så prime meat gør den faktisk absolut er den useless'te. Okay, super. Nu har vi de her to. Og du er selvfølgelig i gang med det der. Spoiled. Spoiled? Ja, vi kan bare smide halvdelen derovre. Halvdelen. Og narcoberriesne. Halvdelen. Det er ikke mange narcoberries vi har, hva'? Sådan her, drugs, okay, det er ikke mange, vi kunne lave. God damn it. Meat. Sådan der. Og narko. Vi skal ud og have en helt bunke narkobørs med. Jeg har brugt en del narkobørs selvfølgelig på at, på at lave de her åndsvære spyd. Men vi skal ud og have farme helt lidt mere. Det er jo det, vi skal bruge en track til. Så lad os prøve at se. Jeg kigger på de her tracks, der var hernede. Du skal bare stå problem med at regne med, at du klarer dig. Wagner. Det, altså, det er Comkeen. Comkeen dør aldrig. Bortset fra, han er død 8 gange, så videre eller sådan. Det har I bare ikke set, fordi jeg har klippet det ud. Lad os prøve at se. Jeg har kigget på dem her. Se, der er også wild. Der er juveniles. Der er babyer også med. Det er en lille smule sjovt. Jeg tror ikke rigtigt, den har nogen mor eller far. For jeg tror bare, hvis jeg begynder at slå på den nu. En baby track. Hvor er den cute. Hej, Bassman. Jeg har 400 baby track. Okay. Det vil den ikke finde sig i. Det vil ikke have mere. Eller løber den, eller? Løber den over til sin mor? Hallo, hvad laver du? Det er en lille smule mærkeligt. Okay. Så den vil ikke have mere berries. Nu sidder den fast. Det er jeg måske. Hallo. Kom tilbage. Jeg er ved at forsvide dig mere berries. Hallo. Level 400 track. Vi vil have dig. Kan vi gøre den eller noget på dig? Gør den nok ikke. No. Det var den ikke glad med. Alright. Det er en lille smule mærkeligt der. Jeg ved ikke om det kun er den her, der begynder at løbe hver gang jeg kommer tæt på den med mere berries. Eller om det er Malsom der gør det. Er den nu bare totalt sur på mig, eller? Okay, nu vender vi lige. Combat music er væk. Vi lader os bare... Nej, vi vil ikke have dig. Vi drikker bare noget vand her. Vi spiser noget mad. Vi vil bare hygge os i nærheden. Og du er her bare tilfældigvis. Lav 220. Sådan en der. Okay, der er heller ikke nogen taming bare på den. Det kan godt være, det ikke virker. Okay, så dem her kan vi godt tæmme. Nu prøver vi at tæmme den næste. Vi kan ikke tæmme den der på den her måde. Vi kan nok... vi kan nok tæmme den. Ved du hvad? Vi prøver at slå lidt på den med den her. Den er level 400, dude. Jeg vil have level 400. Track. Okay, den skal ikke løbe over til sine venner der. Jeg ved ikke helt, om de så hjælper den. Og ja, lidt. Fordi de er rimelig OP, de her tracks, har vi fundet ud af. De kan smadre hele min base, hvis de har lyst. Og det har de sikkert. Nå, okay. Der er rimelig mange tracks og noget. Hallo? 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 Nu prøver vi lige at slå på den. Det kan være, vi kan få den ned. Jeg er ikke sikker. Vi løber først, skal. Og vi er tilbage igen. Solen er igen lige ved at stoppe. Jeg har skruet ned for gammel. Vores level 400 trike baby ting. Den er væk. Ingen har set fra den siden den begyndte at svømme. Af helvede se ud mod den lille ø. Der er sådan lige om på den anden side her. Jeg tror måske den er blevet spist den hej. Den er i hvert fald pist væk. Jeg kan ikke finde den mere. Så igen så er vi i gang med den her level 100. Nu har vi den faktisk. Åh, den baby. Hallo. Hvor skal du hen? Hallo. Er du på Wants care? Hallo. Stop. Hallo. Kom tilbage. Kom her. Level 149 baby wants care in 7 minutter. Jeg ved ikke helt, om det var en god idé at tæmme den her, men det var den højeste level, der var. Hvad level er du adolescent? Det vil sige maturation. Det går formentlig rimelig stærkt med at modne den. Men det kan godt være, at det først bliver næste afsnit. Men nu har vi i hvert fald en trigger. Den kommer vi til at skulle bruge til at samle bær, så vi kan tæmme noget større. Og jeg kunne meget godt lide det her med, at vi kan tæmme de her dyr passivt. Det synes jeg er ret cool. Men vi har lidt problemer nu med at for det første få noget keratin til vores Pteranodon her. Jeg kan ikke finde nogen af de her trilobites, som der var helt mange i sidste afsnit. Jeg tror måske, jeg skal vandre op lidt op og ned ad stranden og se. Okay, hvad er det der? En alfa ting. Alfa tribe. Det er nok en dårlig det der. Det er nok en god idé at holde mig lidt væk fra ham. What? Hallo, gå væk. Hvorfor virker min keys
stop all. Stop all. Halv. Whistle. Stop. Okay. Jeg ved ikke, om det er serveren, der lagger, eller hvad der er sket. Jeg kan ikke stop med at følge efter mig. Oh, tribe member der også. Okay, det er måske lidt et problem. Det... Okay. Hej hej alle sammen. Det var mega fedt at være med her. Så kommer der bare sådan en eller anden tribe og går fuldstændig amok. Okay, nu kommer ham der alfa dude'en her. Jeg tror, jeg løber den her vej. Og så kan det være, at min base er ved at være væk nu. Hvorfor er de redde rundt på Fioma og går fuldstændig granater? Og den der følger selvfølgelig efter mig, det er klart. Kan jeg fløjte? Jeg kan ikke fløjte noget som helst. Jeg har sat kisten op. Hvorfor kan jeg ikke fløjte noget? Okay. Okay, vi ses, Strike. Det var super hyggeligt, at du ville være med. Men du skal... Det vil jeg til, at du følger efter mig. Tøg nu bare. Og hver gang den følger efter mig, så kommer de hen til mig. De der... Lad være med det. Dræb den. Please bare dræb den. Åh gud, vi er så meget skrug. Fuck det nu. Vi er super fucked nu. Ingen om, hvad vi skal gøre. Okay, gå. Giv de op nu. Har de givet op? Har jeg vundet? Har jeg vundet over vores første møde med de indfødte? Vi kan øve tæmme dem her. You dehydrated. Okay, det er måske det mindste af vores problemer lige nu. Vi kan tæmme de der stammefolk, og det er så meget ting, hvor vi skal tæmme dem og lave menneskebaby og sådan noget. Jeg ved ikke, om vi kan endnu. Men lige nu tænker jeg, at jeg kunne godt tænke mig at komme tilbage til min base. Jeg ved ikke helt, hvad de er oppe at slås med lige nu. En eller anden parasol. Okay, er du okay? Hallo, stå stille. Hvorfor kan jeg ikke bede dig om at stoppe? Stop. Stop. Okay, jeg er væk. Anyways, du, jeg havde tænkt mig at slutte afsnittet nu her, men nu ved jeg ikke, om jeg kan komme tilbage til min base, om det hele bare er slut. Om, okay. Jeg tror, vi er en lille smule for. Jeg kunne godt tænke mig at komme tilbage til min base. Jeg ved ikke, okay, hallo. Jeg ved ikke helt, hvor lang aqua range de har. Så hvis vi nu sniger os hernede. Na. En alpha tribe. Hey, vent lidt, var der ikke noget med en tribe hat, vi kunne lave? Tribe. Yellow tribe hat. Er det en yellow, det der? Lad os lære alle dem her. Okay, jeg har en om, er det en yellow okay, det kan vi ikke lave. Åh, vi skal bruge black pearls og prime hider, men det har vi overhovedet ikke. Fordi det er noget med, hvis man tager sådan en på, så bliver vi bedste venner. Eller, lad det mig i hvert fald være. Jeg tror måske stadigvæk, de kan være sure på mig. Okay, er de på godt for at yolo min base lige nu? Hvor er de henne? Er de spawnet? Nej, okay, det var de. Ja, de der. Lad os lige prøve at holde sådan en lille smule på afstand, se hvad der sker. Okay, den de spawnet. Hvad skete der lige der? De tryller bare dyr ud af røven, mand. De hiver... Okay. Hvad der vil slås? Pico Stormax. Hallo, jeg sidder fast i en on-straight track. Dræb den der. Gør noget. Du kan ikke en dad, kan du? Okay, vi tæmmede den i stedet. Var super. Åh, ellers havde de Pico Stormax. Okay. Hvad med tribe? Det er sådan der. Okay, nu ruller det bare rundt der. Jeg tænkte så at ødelægge det hele for mig. Okay, vi er en lille smule screwed, dudes. Jeg tror, vi slutter først eller andet afsnit af vores modde-sæson her. Når vi ses i næste afsnit her, så finder jeg ud af, om jeg er død, eller om jeg stadig er i live her. Og vores mega side track stadig er i live her. Men jeg tænker, tusind tak fordi I så med. Jeg håber helt meget, vi ses i næste afsnit. Det er super spændende.